Jamen altså, du kan sidde på stolen her. Jo, tak. Så sidder jeg mig her, og så har jeg forberedt nogle spørgsmål til dig. Du kan få afklaring på nogle ting. Ja vel. Så får vi lige nogle lamper på dig, John, og så kan vi komme i gang. Godt at se dig, John. Tak lige meget. Hvordan har du det? Altså, hvis du spørger mig sådan direkte om, hvordan jeg har det, så på en skala fra 1 til 10, der ligger jeg omkring 4. Så, hvad er grunden til, at du stiller op i dag? Jeg vil gerne tale om, ja, hvad skal der ske nu? Og medierne har måske mulighed for at få mig genindsat. Jeg kunne bare godt tænke mig at yde noget for Danmark og komme tilbage på kortet som en af Danmarks patrioter. Det handler om, at der skal ryddes op i Danmark, og der er nogen, der skal gøre det, og det kan jeg. Jeg er en af de eneste, der kan rydde op i det her land, og det er nødvendigt lige pt., at der er nogen, der gør det. Og der siger jeg bare, ligegyldigt hvordan, så vil det kunne lade sig gøre for mig. Hvis I gør jeres arbejde, som I skal, det har jeg jo ikke gjort hidtil. Men hvis I gør det, som I skal, så gør jeg også mit arbejde, som jeg skal. Du gør, hvad jeg skal, eller du skal, og jeg gør, hvad jeg skal. Må jeg lige få spørgsmålet igen?